Jeg prøver at hotbot huske det, men det kan jeg altså bare ikke. Det her ligner Helens. Se her, retter. Find Helen. Hold til Pandebjerget er den vej sammen. Jeg ved det. Hvor tager han os hen? Det var ikke mig. Goddag, Radar. Hvad laver du her? Vi leder efter Penny og din mor, Mandy. Radar snusede til din mors bluse og ledte os direkte herhen. Det der er ikke en bluse. Det er en kjole, og det er min. Ej, hvordan kunne du give Radar det forkerte tøj at lugte til, far? Jeg er ked af det. Jeg kunne ikke huske, hvis der var vis. Den her er helt sikkert mors. Vent! Nu husker jeg det. Jeg kan huske, hvor Helen sagde, de skulle hen. Brøndstien og over højdedraget. Kom så, retter. Prøv så at finde dem. Okay, Penny. Jeg klarer mig. Takket være Helen. Det var godt, du huskede at sende et redningshold afsted, Mike. Selvfølgelig. Jeg huskede endda, hvor I skulle hen. Til sidst. Jeg skal have en sygeplejerske med næste gang, jeg skal på vandretur. Helen bandt min forstuede ankel ind som et lyn. Aha! Det er sådan, du gør det. Hvad? Hvad gjorde jeg? Sådan? Det var min lille hemmelighed. Hvorfor opdagede jeg det ikke? Det ser ud til, at du har lært Radar et nyt trick, Elvis. Hvad er vigtigst? Lejren eller noget dumt tape? Lion! Far! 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 Gå tilbage, Mandy! Lige nu! Men... Gør som jeg siger! Det er farligt! Jeg ringer efter brandvæsenet. Brand hos familien Flot. Oh nej. Fyrværkerifesten. Ups, ikke igen. Det brænder hos familien Flot. De må have haft uheld med fyrværkeriet. Elvis, sammen. I tager Jupiter. Jeg holder vagtposten her. Far, jeg er nok bedste, hvor lejren var. Måske gemmer han sig derinde lige nu. Det må du altså ikke sige, Norman. Jeg tror, at lejren måske gemmer sig i fars værksted. Igen? Okay, vi undersøger det.
Ingen spor af lejren. Jeg er sikker på, at han ikke var derinde. Gudskelov. Det var heldigt. Gudskelov. Jeg vil gerne hjem nu. Og se, om lejren han er dukket op. Jeg giver dig et lift. Men vi har ikke set alt fyrværkeriet endnu. Jeg tror, vi har set nok fyrværkeri her til aften. Bestemt. Næste gang tager vi til et professionelt fyrværkerishow. Det er meget sikrere. Det er godt nok længe siden, vi har slukket så stor en brand. Så længe, at jeg næsten er glemt, hvordan man gjorde. Hvad var det for en lyd? Hørte du det, Elvis? Nu har jeg aldrig. Det er jo lejren. Jeg har taget noget frokost til... Dukke? Dukke? Dukke! Hvor er du? Parat. Start. Nu! Se, det er da sikkert nok. Nu er det min tur. Men den ramlede jo lige ind i muren, Norman. Det er bare fordi dukker ikke kan bremse. Undskyld, Trevor. Jeg lagde nogle kilo under julen i morges. Jeg forstår ikke, hvad der kan være sket med dem. Parat. Start. Nu! Racerkører Norman Rice tager føringen. Norman! Du rammer ind i muren. Norman! Brug bremsen! Hvilken bremse? Faldet ned fra kajen. Til havnen sammen. Norman Price er faldet ned fra kajen i en go-kart. Vi er på vej, herr major. Panik, Norman. Vi er her nu. Prøv at få fat på rebet her. Åbn det så. Nu kom der en flue ind i stedet for. Væk fra min saftevand. Nu skal jeg hjælpe. Au! Elvis! Undskyld. Det var et uheld. Se, der er en. Jeg så den først. Det er ikke en vandrefalk, det er en havmåge. Jeg ved godt, hvordan en måge ser ud. Det var en vandrefalk. Lad mig se. Nu skal jeg altså have kikkerten, Sarah. Nej, du skal ej. Vi kan ikke se nogen her. Vi skal højere op. Men den vandrefalk fløj altså ned i dalen. Ligesom Tom sagde. Det var en havmåge, Norman. Kom så, ind i bussen alle sammen. Hvorfor tror Trevor altid, han har ret? Nej, hvor er det varmt herinde. Hvorfor må vi ikke åbne vinduerne? Fordi airconditioneringen ikke fungerer, hvis vinduerne er åbne. Men den virker jo ikke alligevel. Det er problemet.
Den fungerer udmærket, Norman. Men hvorfor er pilen så helt op i det røde felt på termometeret? Åh, se der! Røg! Nej! Ud af alle sammen! Nu! Hold jer helt væk! Jeg skal bare lige kigge. Nej! Du må ikke åbne køleren, så kommer luften ind! Jeg ved godt, hvad jeg gør! Nej! Nej! Trevor! Ring til brandmand Sam! Brand i en bus? Nej! Der er brand i en bus oppe i Pontypandy-bjergene. Det må være Trevors bus. Han har taget ungerne med derop her i eftermiddag. Hvad? Så har vi jo ingen tid at spille. Hold op med at fjolle rundt. Du skal ud i naturen, hvor du hører til. Smut! Du har vist passet og plejet den lidt for godt, Tom. Smut! Det var pokkers. Nu igen. Den fugl kan virkelig lide at være her, Tom. Bjergredere er jo heller ikke kun for mennesker. Hjælp! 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 Det er håbløst, Mandy. Der er ingen, der kan høre os herude. Hvad med Charlie? Han er alt for langt væk, Mandy. Han kan umuligt høre dig. Hjælp! Hjælp! Radar? Og hvem er det der? Nej! Alarmcentralen. Hvad kan hjælpe med? Brandmand Sam, tak! Norman Price nødstedt i bjergene? Det lyder som et job for bjergredderne. Jeg tager helikopteren sammen. Vi ses om lidt. Brandmand Sam, hernede. Så er det roligt, Norman. Nu skal du høre godt efter, hvad jeg siger til dig, så jeg kan komme til at hjælpe dig. Hallo, Tom? Jeg kommer til at få brug for 2 sæler hernede. Det er ikke noget problem, Sam. Jeg rejser dem ned til dig med det samme. Okay, Norman. Jeg kommer ned med en sæle til dig. Du skal tage den over hovedet, så at den sidder fast under dine arme. Det er okay, Sam. Jeg holder godt fast. Du kan bare tage radar. Norman! Du er altså nødt til at tage den ordentligt på, Norman. Undskyld, Sam. Jeg troede, jeg vidste, hvad jeg lavede. Men jeg tog fejl. Pyt med det. Nu er jeg hos dig. Rejs os op, Tom. Bare se, hvad der var inde i kassen, og så væltede den ned over mig. Men du vidste jo, at de kunne være farlige, som far han sagde. Jeg ved det. Det er min skyld. Jeg sagde, han var bange. Nå, okay. Men det er vigtigere nu, at få den væk fra ham.
kommer, Sarah. Bliv her, Sarah. Så henter jeg hjælp. Kasse vasket op på stranden. Og den tigger. James Jones sidder fast under den. Stranden sammen, så hurtigt som muligt. Person fast klemt under kassen. Vi er der så hurtigt som vi kan. Og vil du bede Penny holde udkig efter dem her, major? Skal jeg nok sammen. Jeg nåede lige at sige, at det var en stille dag. Der er de jo. Her er Penny til sammen. Kom ind, Penny. Jeg kan se dem sammen. De er nede ved de store klipper. Tak, Penny. Vi er på vej. Sam, jeg er bange. Bare rolig, James. Vi får dig snart ud. Sarah, går du bare tilbage til caféen med Mandy. Sarah, du må undskylde, jeg sagde, du var kedelig. Jeg vil gerne lege en anden gang. Det lover jeg. Hvad tror du, det er, Sam? Ja, det er svært at sige, men vi må hellere skynde os. Vi må løfte kassen væk fra James' ben, så forsigtigt vi kan. Hvordan går det, James? Jeg er ude! Hvad det end er, så bliver det lige højere. Ved I, hvad det lyder som? Uger. Masser af... Vækkeuger! Nå, nu ved vi da, hvad der er i kasserne, ikke, James? Det ville aldrig have været sket, hvis vi ikke havde skændtes, far. Undskyld, far. Jeg skulle bare høre efter, hvad du sagde. Kom her, min dreng. Nogle gange bliver man bare nødt til at finde ud af tingene selv, ikke? Tak, Sam. Tak, Elvis. Det er det, vi er. Sarah. Vi må ikke opgive håbet. Lejren har været væk før, men han er altid kommet tilbage. Kom nu, lad os gå hjem. Det kan være, at lejren allerede er kommet tilbage og venter på os lige nu. Der er en mønt! Jeg ønsker, at lejren kommer tilbage. Det er Bronwyns kat, Lion. Den er faldet i brønden. Du må hellere ringe til bjergredderne. Be Tom om at komme i firehjulstrækkeren. Jeg er glad for at se, at bjergredderne vil rykke ud for en kat. Ja, selvfølgelig, Bronwyn. Bjergredderne er faktisk ikke kun til for mennesker. Der er de, Penny. Hej, Tom. Kan vi bruge dit kranspil til at sænke mig ned med? Intet problem, Marker. Okay, Tom. Okay, Penny. Okay, Sam. Stakkels Lion. Fantastisk. Lion, hvor skal du nu hen? Stakkels dyr. Han skal sikkert bare strække benene efter at have været dernede.
ønske gik vist også i opfyldelse. Lejren har lært ikke at jage fugle mere. Måske havde du ret, mor. Måske er brønden virkelig magisk. Vi er nødt til at gå, ellers så bliver vi fanget af tidevandet. Vi har brug for hjælp. Måske kan nogen se mig fra klipperne. Jeg vidste, der ikke var nogen dinosaurus. Det var der. De er bare meget gode til at gemme sig. James! Hvad? Se vandet! Vi er fanget! Ah! Jo, jeg så dem for et par timer siden. Jeg tror, de var på vej ned til stranden. Og de er ikke tilbage. Og tidevandet er inde. Og jeg ringer til brandmand Sam. Oh, James, Sarah, Norman, forsvundet. Whoa! Det er altår. James, Sarah og Norman, alle er savnet. De sidst set på stranden. Kontakt bjergredderne. Tom kan søge fra luften. Penny og jeg søger fra vandet. Okay, Sarah. Jeg har dig. Men hvor er Norman og James? De gik ind i grotten, men jeg ved altså ikke, om de kan komme ud igen. Indgangen til grotten er oversvømmet, Sam. Hjælp! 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 James, se! Der er noget, der svømmer ned i vandet! Det er et søuhyre! Men Norman, der findes jo slet ikke. Penny! Halløj, drenge! Norman, kom tilbage! Det er Penny! Det ved jeg! I skal ikke... Her og her, der, brandmand Sam.